vores nabolag. Vi skal bygge vores rutsjebane, mens der dans og sange. For når vi starter vores skoledage, og de beder os om at se tilbage. Det vi husker på de ting, der gjorde dagene sjov og lange. Der var nok at bruge dagene til, hverken tv eller videospil. For man kan have det sjovt, når bare